Anne Madsen er medlem af Sorø Byrådet for Socialdemokratiet, og hun er også opstillet som kandidat til Folketinget. Anne, du er opstillet til Folketinget for Socialdemokratiet, og før folketingsvalget sidste gang, der snakkede vi jo om jernbaner, men du blev ikke valgt ind. Nu kæmper du igen. Hvordan forbereder man sig til og lige pludselig, at der bliver udskrevet valg? Jamen altså, jeg vil sige, at udover lige pludselig, så det er måske sådan, det er måske ikke så relevant lige nu. Jeg tænker, at vi sidder så godt i sadlen med Mette Frederiksen, så jeg tænker, at vi går perioden ud, før der bliver udskrevet valg. Ikke? Men hvordan man forbereder sig til at være folketingskandidat? Altså for det første, så er du nyhedsnørd. Altså, jeg ser rigtig mange nyheder, jeg følger rigtig meget med, jeg læser rigtig meget. Og så er man jo ude og møde folk. Høre på vandrørene, hvad rører sig i vores lokalområde, hvis jeg skal repræsentere dig. Hvad er så vigtigt for dig, der hvor du er i livet, ikke? Og det kan jo være alt lige fra pendler, som kigger på turen til København eller til Odense, og tænker, hvordan kan vi bedst blive repræsenteret på det. Det kan være børnefamilier, der tænker minimumsnormeringer. Det kan være ældre, som måske med bekymring følger nogle af de ting, de har set i tv og sådan noget. Ikke? Så det der med at få snakket med en rigtig, rigtig mange mennesker, være læsende, være nysgerrig, være opsøgende, det tror jeg faktisk er den største forberedelse, man kan gøre. Hvad gør partiet for at involvere jer i det, de foretager sig? Vi får rigtig, rigtig meget information ud. Altså, vi får jo både information ud fra vores partiorganisation, men vi får jo også information ud fra de valgte medlemmer. Vi får jo fra ministre, vi får med jævne mellemhed nyhedsbreve også, ikke? Så vi får rigtig meget. Så har vi jo i den her coronatid også været indkaldt til en række digitale møder, hvor vi har drøftet politik, ikke? Der har været rigtig meget, vi skulle have vendt og drejet, hvordan vi håndterede alle de her spørgsmål, som vi aldrig har været stille overfor før. Ikke? Så både det digitale og det skrevne, og så selvfølgelig de personlige møder, vi får rigtig meget information. Men det må jo være svært, fordi det lyder som om, det er fuldtidsjob, frivillige, I har et fuldtidsjob i forvejen, ja. Og så er du ovenikøbet kommunalpolitiker. Ja. Jamen, jeg kan godt sige, at den trækker også tænder ud, og den trækker særligt tænder ud, vil jeg sige, i den periode fra, når der rent faktisk er udskrevet valg, og så frem til valgdagen, ikke? Der er det jo sådan, så dem, der er valgt ind, de er jo så heldigt stillet, så i det øjeblik, der udskrives valg, så ophører deres arbejde i Folketinget sådan set. Der bliver ikke vedtaget nye ting i Folketinget, så de kan give den fuld skrue på valgkamp, ikke? Og så andre, som du siger, som har fuldtidsjob ved siden af, jamen, hvad gjorde jeg sidste gang? Jeg brugte ferie. Altså, jeg brugte simpelthen min ferie på at føre valgkamp. Man må afspacere. Der er ikke noget, der hedder weekend, og der er ikke noget, der hedder aftener. Du meddeler din familie. Vi ses om en 3-4 måneder, ikke? Og så er det det. Jeg prøvede faktisk at lave en opgørelse efter det sidste valg på de sidste 3 måneder. Kun de sidste 3 måneder inden valget. Og jeg tror, jeg havde 3 aftener, hvor jeg ikke var til en eller anden form for arrangement, eller møde, eller valgkampsaktivitet. Ikke? Så du skal være forberedt på, der er ting, du simpelthen må lægge til side. Men når først man kommer derind, så får man endnu mere at lave, har jeg indtryk af, for der er møder konstant, og man skal hele tiden sætte sig ind i dels ens egne sager, men også alle mulige andre sager. Ja. Der er jo nogle fordele ved at være medlem af et stort parti, kan man sige. Det er jo der, hvor fuldstændig ligesom på lokalplan i en byrådsgruppe, hvis man er med i en stor byrådsgruppe, så har vi forskellige opgaver, og så har vi også til opgave at informere hinanden og holde hinanden opdateret. Ikke? Så selvfølgelig er du interesseret bredt, men du kan også bruge nogle kræfter sådan mere specifikt på nogle områder, som du får ansvar for. Og så vil jeg sige, at uden at forklejne overhovedet det arbejde, der gøres i Folketinget. Men hvis du kigger på lige nu, så tænker jeg, lige nu der er fuldtidsarbejde. Jeg er lokalpolitiker, sidder i byrådet. Jeg er folketingskandidat.
Og så er jeg jo også bare Anne, der har børn og børnebørn og venner og sådan nogle ting. Så jeg tænker, at det vil egentlig forenkle det lidt, hvis det lykkes at blive valgt ind. Så ved man i hvert fald, at det er der, du skal fokusere indsatsen, ikke? Hvis du bliver valgt, eller når du bliver valgt, så har du en ønskeseddel om, at du vil gerne have for eksempel kulturudvalget eller økonomiudvalget, og det er der 15 andre, der vil. Ja. Hvordan vil du kæmpe for at gøre opmærksom på, at det lige præcis er dig, der skal have den ordfører, det ordførerskab? Ja, ved du hvad, der må jeg nok sige, altså jeg selvfølgelig har jeg noget, jeg brænder for, og som jeg gerne vil arbejde med. Og jeg vil selvfølgelig argumentere alt, hvad jeg overhovedet kan for, at det er lige præcis det, at mine kompetencer og mine interesser og mine erfaringer kan bruges og give mening. Men derudover, så tænker jeg også, at så har man også lidt en forpligtelse til at byde ind og sige, det skal også kunne passe sammen. Så i det omfang, at det er muligt at få argumenteret med alt det, jeg kan og alt det, jeg ved, til den plads, jeg kunne ønske mig, så synes jeg faktisk også, man har lidt en forpligtelse til at sætte sig til rådighed og sige, hvis det passer bedre der, så brug mig der. Du har været ude til nogle vælgermøder forud for sidste valg. Ja. Var det behageligt? Ja, og nogle gange var det faktisk også rigtig, rigtig sjovt. Rigtig interessant. Altså jeg vil sige, noget af det, der er aller, aller sjovest, det er, hvis man kommer ud til vælgermøder, hvor man ikke sådan kan være forberedt på forhånd. Altså det er for eksempel, når vi bliver inviteret til møder, for eksempel på Akademiet i Sorø, hvor de unge, de spørger om alt muligt mellem himmel og jord, og man kan høre, at de er ikke politisk skolede, de er ikke sendt i byen af nogen. De spørger af ærligt hjerte, hvad har du tænkt om ditten og datten? Og det betyder, at man skal sådan, ja, hvad mener jeg egentlig om et eller andet? Ikke? De møder, de er rigtig, rigtig sjove, fordi det er også dem, hvor det kommer til at handle om det politiske hjerte, snarere end det handler om, at der er trummet nogle partisoldater sammen, som skal stille en de frække spørgsmål. Ikke? Og her tænker jeg på, at når vi kigger ud over et vælgermøde, så er der jo mange gange sådan, så når vi bor i en lille kommune, når man så kigger ud, så kan man se, at der er i hvert fald nogle af dem, der stemmer på Venstre, og der er nogle af dem, der stemmer på de konservative, og der sidder nogle af dem, jeg kender. Ikke? Altså, så derfor, de der vælgermøder, som er overraskende, og hvor man ikke sådan er, du ved, hvor man ikke sådan bare kan flyve på autopilot, det er de fede vælgermøder. Og så står der på Sorø Avis, at Anne, hun har sagt, at de unge mennesker, de vil gerne have asfalteret nede på akademiet, og så ringer de ind fra hovedkontoret, og så siger, at det er altså ikke vores politik. Ja. Hvordan klarer du det? Ja, ved du hvad? Det svære ved politik, det er alle de kompromiser, man skal indgå. Og det gode ved politik er de kompromiser, man skal indgå. Altså, jeg skal gerne medgive, at nogle gange Socialdemokratiet der ønske, at man sad alene på det hele, så kunne man sige, at det er den vej. Men det fantastiske, synes jeg, og det er jo det, vi skal være stolte af, synes jeg, i Danmark, det er, at vi får ikke nogen Putiner, vi får ikke nogen Erdoganer, vi får ikke hviderussiske tilstande. Altså, fordi vi bliver simpelthen nødt til at blive enige, vi bliver nødt til at tale os til ret. Og det betyder jo, at nogle gange, hvis jeg får en fremragende idé, og det gør jeg jo, når jeg får en fremragende idé, så skal jeg have nogle andre med på idéen. Det betyder, at de siger, god idé måske, men de vil også gerne lige have indflydelse på og har. Og så kan det være, at når det udmønter sig, så er det 70% af det, jeg egentlig havde tænkt mig. Men til gengæld, så sikrer vi os også, at der er ikke nogen, der kan komme og være diktatoriske. Altså vi sikrer demokratiet på den måde. Så selvom det er hamrende irriterende, når andre ikke er enige, så er det faktisk også en sikring af demokratiet. Så jeg vil sige, det der er det gode, og det, der er det mest irriterende, det er faktisk det samme. Jeg kunne godt tænke mig, at de der 179 stemmekvinde på Christiansborg, at de satte sig, og så, at der var ikke nogen medier, der var ikke noget tv-transmission, ja.
og man blev simpelthen enige om, at nu gør vi sådan. Det gjorde man til opstart til coronaen, og så bagefter går de ud, og så siger, at vi vil gerne have åbnet skøjtehallerne, og der er nogle andre, de vil have lukket dem. Ja, ja. Men ved du hvad, det er jo også, det er jo, der, i det her, i den her demokratiske proces, så er der jo indbygget nogle svære ting, fordi hvis man samarbejder, hvad skal man sige, gnidningsløst, så er der jo også nogen, som kommer og siger, hvorfor skal vi stemme på jer? I har jo ikke nogen kant til et eller andet. Og hvis man skaber kant, så er der nogen, der kommer og siger, hvorfor er I altid de sure, som ikke vil samarbejde? Det er et dilemma, og man skal jo altid finde balancen, men der er jo en grund til, at vi er medlemmer af forskellige partier. Man kan sige, der er nogen, man er lidt mere i familie med end andre, ikke? Og ligesom i en familie, så kan man diskutere, så totterne flyver en gang imellem. Men når det kommer til stykket, så kan man godt finde sammen om sådan den store ramme, ikke? Og der har vi måske været lidt låst fast i, at der var ligesom en blok og en anden blok, ikke? Og det kunne man da godt udfordre lidt. Det synes jeg, der er gode toner fra alle sider med, at en gang imellem skulle vi måske holde op med at tale om den ene blok og den anden blok. Men der har I jo som medier også, hvad skal man sige, lidt en opgave, ikke? Fordi det er lidt mere spændende at arbejde med konflikten, end det er at arbejde med enigheden. Når man kommer ind på Christiansborg, så alle hilser hinanden, alle snakker pænt sammen, og i forbindelse med, at der var afstemning, og man kun måtte være 10 i salen, der stod de alle sammen og trippede for at komme ind, og de stod og drak et glas rødvin og hyggede sig og havde det rigtig godt. Det du siger, det er, at medierne de fortæller, at nu er de uenige om det der, og så er det det, man kører på. Ja, det er faktisk, det er i hvert fald det, der får størst plads. Og det er måske fordi, der er måske sådan mere krudt i sådan en historie. Ikke? Men i virkeligheden så er det jo sådan, så langt, langt de fleste beslutninger bliver taget i enighed. Altså der bliver taget læsevis af beslutninger, både i lokalpolitik og i regionalpolitik og i landspolitik, i enighed. Du køber Ekstrabladet, hvis der på forsiden står, at der er en, der bliver kørt ned i Sorø, men du skriver ikke, hvis det er, at Gert Jørgensen, han har simpelthen fået sit forlig igennem budgettet, og alle har stemt for. Og lige præcis den nyhed, tror jeg nok, at sådan lokalpolitisk ville være interessant. Fordi det har der ligesom ikke været noget historie for, at det var det, vi gjorde, vel? Men hvis der så er en positiv historie fra Jylland eller fra Samsø, så ville du ikke købe avisen. Men hvis det var, at der havde været en eller anden ulykke, så ville du købe avisen, ikke? Ja, altså det er jo... Det er det, folk gør. Ja, det er faktisk langt hen ad vejen det, der sker. Så derfor så er det klart, at nogle gange kan man jo også blive lidt virkelig frustreret måske over, at smadre gode ting, som i virkeligheden det kan godt være, at der har været lange debatter om det, men man havner på noget, hvor man tænker, det er del med et godt resultat, at de får ikke ret meget plads, vel? Men der, hvor det ramler sammen, og man ikke kan blive enige, der er der stor interesse, ikke? Når der er et regeringsparti, så er oppositionen, de kalder ministerne i samråd, og så sidder de og laver tv-transmissioner, og det virker som om, at børnene i en lille børnehave, de taler pænere til hinanden og taler pænere sammen, end de gør i de der tv-transmitterede samråd. Ja, du skal huske, og det tror jeg, at du nok næsten har beskrevet selv ved det spørgsmål, du stillede før, hvor du siger, at de står udenfor og snakker og hygger og drikker et glas rødvin. Det er jo politiske uenigheder. Det er jo politiske uenigheder, vi debatterer. Når vi går ud af rummet, så er vi jo lige gode venner for det. Fordi vi respekterer hinanden. Altså, fordi vi respekterer, at du har en anden politisk holdning end mig. Men derfor kan vi jo godt snakke sammen, altså, og derfor kan vi jo godt dele historier, og i øvrigt har man samme arbejdsvilkår, ikke? Har du set nogle af de tv-transmissioner?
Ja, jeg har set nogle af dem. Jeg har spurgt nogle politikere, om ikke at man kunne nedlægge dem, men det kan Folketinget ikke blive enige om. I min verden er det spild af skønne kræfter. Med altså samfundet, tænker ja. Ja, ja. Ja, altså der er jo nogen, der er mere pjattet med samråd end andre, ikke? Vil du kæmpe for, at de bliver afskaffet, der ikke er tv-transmissioner fra det? Nej, det vil jeg ikke. Du må leve med, at du keder dig, eller også så må du lade være med at se dem, fordi jeg synes faktisk, at alle de tilgange, man kan have til at orientere sig om, hvad der sker politisk, de skal være åbne. Alle, også selvom man kan sige, jamen... det er slet ikke noget for mig. Nej, så er du velkommen til at lade være. Det er måske noget for nogle andre. Men har det ikke noget med demokrati at gøre? Har det ikke noget med demokrati at gøre, det der? Jo, bestemt. Bestemt. Men det er også det, jeg siger, at jo flere... Fordi det kan være, at du læser aviser. Der er andre, der siger, at vi læser aldrig aviser. Der er mange unge, som ikke har det, vi kalder Flow TV. Altså, de har jo ikke alle de der kanaler og pakker, som vi andre gammeldags nogen har, vel? Men de bruger digitale medier på en anden måde, måske end dem, der er ældre eller yngre. Nogle bruger meget tv som adgang til den politiske debat. Så for mig handler det om at holde dem alle sammen åbne. Sådan så dem, der vil læse aviser, kan læse aviser. Dem, der vil orientere sig digitalt, kan gøre det digitalt. Og dem, der vil kede sig ved et samråd, de kan kede sig ved et samråd. Altså lad os holde det åbent, i stedet for at begrænse det. Anne, du skal til økonomiudvalgsmøde i Sorø, og du hader økonomi. Nej, jeg hader ikke økonomi, men jeg synes, at vi taler for meget om økonomi som målet. Altså, nu skal vi finde ud af at få pengene til at strække. Ja, det skal vi. Men det er jo ikke målet i sig selv. Målet er at få pengene til at strække til det velfærdssamfund, vi gerne vil have. Altså, så i virkeligheden så taler vi om skoler og daginstitutioner og plejehjem og demenskompetencer, om flere social- og sundhedsassistenter og social- og sundhedshjælper. Det er det, vi taler om. Vi sætter bare kroner og øre på. Men jeg tror, at nogle politikere glemmer, altså det bliver et mål i sig selv. Vi er gode til at passe på pengene. Det skal alle sgu da være. Undskyld mit sprog. Du skal simpelthen ikke være politiker, hvis ikke du er interesseret i at få pengene til at passe. Men du skal også være bevidst om, at det ikke penge for at få pengene til at passe. Det er penge for at få alt det velfærd, vi gerne vil have, muligt gjort. Anne, så må du fortælle mig. De 5 punkter, du nævnte, de får færre penge, end vejarbejderne gør til at gå ud og lave rundkørsler og lyskurver og alt sådan noget. Er det fordi embedsmændene i de afdelinger er mere dygtige til at overbevise jer politikere? Nej, altså nu skal du... Det er nogle gange bøvlet at få forklaret, men i hvert fald så altså for os ude i kommunerne, der er det jo sådan, så der ligesom er en skarp opdeling mellem det, der er anlæg, og det, der er service. Service, det er det, vi snakker om med, at der er pædagoger i daginstitutionerne, lærere og holddelinger, tolærerordninger i skolerne, der er social- og sundhedsassistenter, social- og sundhedshjælpere, sygeplejersker, og alt sådan noget nok. Det er service, det er lønninger, det mest af det. Det andet, det er anlæg. Og de to dele er fuldstændig adskilt, så vi kan ikke sige... Ved du hvad, vi gemmer det der med at asfaltere til 2-3 år, og så køber vi i gårdsøjne, i stedet for nogle flere sygeplejersker. Det kan man ikke. Hvem siger, man ikke kan det? Jamen det kan man ikke, fordi det er nogle regler, det er nogle regler, der er udstukket, som gælder for alle kommuner, og som jo er udstukket fra centralt hold. Ikke? Det er sådan, vores økonomi er skruet sammen. Så på den måde er det jo lidt bundet. Så nogle gange kan folk opleve, at der er penge til for eksempel at renovere hovedgaden, men der er ikke penge til at sætte normeringerne op i daginstitutionen. Og det er ikke noget, man kan gøre noget ved? Selvfølgelig kan man gøre noget ved det. Men, altså en politisk beslutning er altid kun en politisk beslutning, indtil der tages en anden. Men er det ikke sådan, at hvis det er, at man har besluttet et eller andet, og så
I beslutter tusind ting. Ja. Og så er der en ting, hvor det er, at Sora Avis, de begynder sådan at skrive om det, og så siger de, det kan også godt være, det må vi lige tage op til fornyet overvejelse. Jo, altså, jeg er da 100% sikker på, 100% sikker på, at alle de protester, der har været fra forældre, alle de demonstrationer, alle de gange, der har stået nogen med en guitar og sagt, at der får dårlige normeringer i daginstitutionerne, selvfølgelig har de da været med til at skubbe på den politiske proces, der er både fra regeringens side, eller fra Folketingets side, og fra byrådets side. Selvfølgelig har de da det. Man skal jo huske, at politikere er bløde på maven lige der, hvor man taler om, at jamen, hvad mener vælgerne? Og vælgerne, det er Danmarks befolkning. Når nu der skal til at være vælgermøder, så vil I møde nogle af de her meget grove, brovdende kandidater. Ja. Hvordan står man, og hvad tænker man, når det er, at der er nogen, der bliver ved med at snakke og snakke og snakke, og de er fuldstændig bindegale? Altså, jeg skal da ærligt indrømme, at jeg arbejder med mit temperament en gang imellem, fordi nogle gange, så, hvis jeg synes, der er noget, der er urimeligt, så kan jeg da godt mærke, at jeg så koger det lidt indeni. Men omvendt, så tænker jeg også, jamen ved du hvad, jeg går ud fra, at uanset hvad vi siger, og uanset hvordan vi siger det, så går jeg ud fra, at man vil noget godt for andre mennesker. Så kan vi være rivende uenige om, hvad det er, der er godt. Og det er jo også derfor, at debatten godt kan blive lidt skarp en gang imellem. Ikke? Det er jo, når man lige kan mærke, det var godt nok. Ikke? Men jeg synes helt ærligt, det må der også godt være plads til. Altså hvis man bliver sådan fuldstændig teflonglat politiker, ikke? Så tror jeg faktisk, man skal til at holde op. Fordi så tror jeg, det er der, hvor man er holdt op med at kunne mærke, hvorfor man blev politisk aktiv. Så er man måske blevet mere sælger, end man er politiker. Altså, jeg er vildt imponeret, når jeg hører en eller anden sige et eller andet, og så er der en anden, der siger, nej, det vedtog vi her, og det var jer i det andet forlig, og det var, og vi gjorde, og så videre, og så videre. Altså, det er jo en vanvittig, det er en stor baggrundsviden, I skal have. Ja. Og ved du hvad, jeg har venner, som nogle gange, for eksempel nu er vi lige i budgetfasen ude i kommunerne, ikke? Og når jeg kommer hjem med budgetmapper og fra gruppemøder og dit og datten, og de ser de der bunker af materialer, man sidder og læser sig igennem, så er der mange, der siger, at du gider. Men ved du hvad, når jeg så kan se, at det er måske lige præcis her, vi har mulighed for at få indflydelse på det her eller det her, så er det jo det værd, ikke? Altså, så går jeg til politik, når de andre går til cardio-step eller badminton eller et eller andet. Så går jeg til politik, fordi det er det, jeg brænder for. Altså, jeg synes ikke, jeg adskiller mig fra dem, som bruger masser af tid som frivillige i foreningerne, eller over i Røde Kors-butikken, eller hvis jeg skal op på den høje klinge, så vil jeg sige, at vi er der, fordi vi kærer os om hinanden. Vi gør det fra hver vores sted, ikke? I de gode gamle dage, der havde sognerødderne, de havde sådan en side, og i dag møder I op med 1500 sider. Ja. Jamen altså, når du nogle gange kigger på et dagsordenspunkt, og så ser sådan bilagsrækken, så er det der, du går ud og brygger dig en kop te, og sætter dig ned og tænker, okay, det er så det, aftenen skal gå med i dag.